Cool Kids Cooking 2! Basti, what are we do today, man? Fiskabula. They are not old yet. A few months or half year, I don't know. Oh my. Jonas, what have you bought for us today? Jeg blev rystet lidt. Fiskabula. Vi putter dem på panden. Så tager vi noget af det gode olie. It's gonna taste very good. Jeg har puttet dem på nu. Var det hele, eller hvad? Nej! Ja. Hvorfor hælder du sovsen ud? Nå, undskyld, det er en slurk. Jeg ved ikke, om det bare lugter, fordi de er gamle, eller hvad? Oh, nej, den ser ekstra god. Jeg æder ikke det hele af det her. Nej, bare få det ind i munden. Det smager sikkert ikke så dårligt igen. Det smager ikke bare som fisk. Lidt klam. Det smager så meget lort. Hvad? Jeg tror, det kommer til at lukke så dårligt. Hele huset. Der stod, man skulle give dem 3,5 minutter. Jeg håber, Bastian har ret i, at de godt kan holde i lang tid. Ellers så æder vi bare mukken fisk. Oh, King George, vi glemte videoen. Vi kommer også med det. Bare lave den direkte i syvende. Jeg tror, det er okay. Hvis vi er meget heldige, så har vi måske remoulade eller sådan noget. Remoulade, man. Citron. And remoulade. Det går bare. Når man begynder at kunne lugte, så er de jo færdige, hva'? Jeg tror, de er okay. Det ser godt ud, du. De dufter i det mindste lidt mere. Jeg ved ikke engang. King George. Åh, jeg skal lige vende dem. Morgenmad, bror. Morgenmad, fiskebuller. Jeg laver det, mens jeg kigger på telefonen. Det er sådan en tynd skid. Bastian, han kan ikke engang lide fisk. Det smager sådan fiske. Well, Basti, you have almost eaten everything, man. Ja. Yeah. Mærkelig mad. Han er meget flink mand, han er. Det smager alt for meget dårlig fisk, det her. Bare stige, du skal smage en lille smule. Det smager bare dårligt. Rate the food with 1 out of 10 to 100. 2.8. I will rate. I like fish, so I give 3. He don't like fish, so he give 2.8. Bye bye. Jeg plejer fint at kunne lide torsk og makrel. Det er en måde. Bye bye. Du ved. Jeg har selv spist skaller fra en sø i en muddersø. Mudderskaller. Smag til mudder. Så fanger dem med et stykke brød, og så spiser dem. De smagte ikke engang lige så godt, som brødet gjorde. Så kom Jonas' fugl og spiste noget af den. Så